dag har vi jo kartoffelspiren, som er en konkurrence fyldt med kartofler, men i de unges højde. Det er madkundskabsniveauet, altså det her fra 6. til 8. klasse i folkeskolen, vi prøver at appellere til og prøver at arbejde mere med kartoflen. Prøver at bruge kartoflen i alle mulige forskellige sammenhænge. Kartofler og børn, de er en kombination, som har været savnet i mange år, fordi at vi skal simpelthen gøre folk mere nysgerrige på kartoflen, og selvfølgelig er det lettest at tage dem fra, når det er helt spade, og lære dem, at kartoffel ikke blot tilhører med sovs og flæskesteg, men det kan ligesom bruges til mange andre formål, som vi altid har brugt her i Danmark. Så har de trukket det ind i undervisningen, så det også får en klimamæssig dagsorden, og de gør sig overvejelser. Og vi har udskiftet marcipanen med kartofler, fordi at det både er billigere og så er det mere bæredygtigt. Og så fordi at marcipan giver smagen, så har vi puttet mandelaroma i glasuren. Så det her, det er en fed konkurrence for børnene, hvor de får lov til at dykke ned i kartoffelens verden, men også tænke ud af boksen. Det er jo ikke sikkert, at det her børn har fået en kartoffel-islagkage derhjemme, men at de kan komme i tanker om at kombinere kartoflen i nogle af det her ikke så tænkelige retter. Det er en rigtig, rigtig god start. Og nu har det jo ligesom et tilhørsforhold til kartoflen herfra, og vi prøver også på at give dem en rigtig god oplevelse af at være med i den her konkurrence. Så ja, jeg synes, det er en fantastisk tiltag. Det hold, som har gjort det suverænt bedst, er faktisk dem, som serverede allerførst for os. Så hold nummer 1, kom herop til os og modtag.